Jeg hedder Gorm og spiller trompet i hele Sjællands Symfoniorkester, også kaldet Copenhagen Phil. Den første melodi, jeg spillede, den kender I jo sikkert nok, det er jo Olsenbanden. Og det gjorde jeg, fordi næste gang I ser den film, hvor de går indbrud på Det Kongelige Teater, der er det sådan set mig, der er med til at spille musikken. Den anden melodi, det var jo Jens med Fanen, som bliver afspillet hver dag kl. 12 på Amalienborg Slotsplads, når der kommer friske soldater ned og skal passe på vores dronning og hendes familie. Og det gjorde jeg sådan set, fordi at jeg selv spillede i det orkester som ung mand, så jeg har spillet Jens med Fanen mange gange for dronningen. Nu kan man så begynde at spekulere på, hvem der må have fået opfundet sådan et instrument som det her. Den er hverken 100 år eller 200 år gammel, den er 3000 år gammel. Og det kan man selvfølgelig begynde at spekulere på, hvorfor er der nogen, der har opfundet sådan et instrument her. Nu skal jeg vise jer en anden en, jeg har her. Sådan så den ud cirka for 3000 år siden. Og det ved man, fordi man har nede i Egypten i faraoen Tutankhamons grav, der har man fundet sådan nogle instrumenter her. Og han levede for 3000 år siden. Så kan man begynde at spekulere på, hvorfor der er nogen, der overhovedet har opfundet sådan et her. Det er fordi, jeg kan gøre sådan her. Højt og kraftigt. Og det er fordi, at man skulle over store afstande, skulle man give en besked til en masse mennesker. Man kan sådan set sige, at det er den første mobiltelefon, der er overhovedet opfundet. Man gav som sagt de her beskeder. Det har mest noget med krig at gøre. Var man ved at tabe krigen, så var der et signal. Var man ved at vinde krigen, jamen, så kom der et andet signal. I min fritid, så kan jeg godt lide at gå på jagt. Og der har man også nogle forskellige signaler, som giver nogle meddelelser til jægerne. Der er nogen, der har skudt et rådyr. Der er nogen, der har skudt et dådyr. Eller også nogle andre beskeder, der skal gives til jægerne. Og jeg synes godt, de vil give en demonstration af et lille jagthornsignal. Det er sådan set det allervigtigste jægersignal. Det var frokostsignalet. Så i stedet for, at der er en eller anden kedelig ringeklokke, når I skal spise jeres frokost, så kunne vi komme ud fra orkestret og måske spille sådan et flot signal, som I så kunne have og lytte til, i stedet for, når I skulle åbne jeres frokostpakker. Vi trompetister er så heldige, at der er forskellige komponister, som har opfundet forskellige flotte, synes jeg, trompeter. Og det gælder blandt andet den italienske komponist Giuseppe Verdi, som har skrevet en opera, der hedder Aida, og den er skrevet i anledning af Suezkanalens åbning i 1874. Og der har han simpelthen opfundet Aida-trompeten, og den synes jeg lige skal høre, hvordan den lyder. Jeg også gerne lige vil vise jer. Det hedder en birkebark trompet. Den er simpelthen lavet af birketræ og af birkebark. Og den kan man simpelthen også få nogle meget smukke toner ud af. Så det synes jeg også lige, I skal have en lille demonstration af. Det var så lidt om de forskellige trompeter. Jeg ser frem til at spille for dig med alle mine venner i Copenhagen Phil, hele Sjællands Symfoniorkester, i vores koncertsal. Tak fordi du kiggede med. Hej.